kredsløbet, kaldet det kardiovaskulære system, udgør kroppens transportsystem. Består af hjertet, blodet, kar, arterier, vener og kapillærer, og blodet som transportmedium. Det er essentielt for homeostasen, det vil sige kroppens evne til at opretholde balancen som temperatur, væske og saltniveau. I blodet transporteres ilt, næringsstoffer, hormoner, lægemidler og varme til kroppens væv, mens affaldsstoffer som CO2 og metabolitter fjernes. Metabolitter er affaldsstoffer fra cellernes stofskifte. Blodets vej gennem kroppen, vi starter i venstre hjertekammer, ventriculus sinister. Herfra pumpes blodet ud i det store kredsløb, det systemiske kredsløb. Når hjertet trækker sig sammen i systole, pumpes iltet blod ud med højt tryk i aorta, der forgrener sig i mindre arterier med højt indhold af ilt og lavt indhold af CO2. Blodet når ud til hele kroppen, organer, muskler, hoved, arm og ben. Det høje tryk i arterierne sikrer, at blodet hurtigt når frem til cellerne. Arterier bliver til arterioler, små blodkar, der fører blodet videre. Derfra løber det ind i kapillærerne, de tyndtvæggede mikroskopiske blodkar. Blodtryk falder i takt med, at karrene bliver mindre, og der opstår friktion. Kapillærvæggen er så tynd, at stoffer kan passere via diffusion. Ilt og næringsstoffer diffunder from the blood and into the cells, men CO2 og metabolitter diffunder den modsatte vej ud i blodet. Efter udveksling er blodet lavt på ilt og højt på CO2, og skal derfor videre til lungerne. Det affiltrerede blod samles i små blodkar kaldet venoler, som samles i større vener. Trykket i venerne er lavt, og blodet skal hjælpes på vej af 3 mekanismer. Venepumpen, muskler der trykker på venerne, respirationspumpen, trykhændring i brysthulen under vejrtrækning, og trykfald ved diastolen, når hjertet slapper af og suger blodet til sig. Det lille kreds løber tilbage til start. Blodet løber via de 2 hulvener ind i højre forkammer, atrium dextrum, og videre ned i højre hjertekammer, ventriculus dexter. Herfra pumpes blodet ud i lungearterierne af pulmonalis, og de forgrener sig til lungekapillærer omkring alveolerne. De små luftfyldte sække i lungerne, her sker gasudveksling, CO2 diffunder ud i alveolerne og udåndes O2 diffunder fra luften i alveolerne og ind i blodet. Det iltede blod tilbage til hjertet via lungevennerne ved pulmonalis. Det løber ind i venstre forkammer, atrium sinistrum, og videre ned i venstre hjertekammer, ventriculus stam, hvor det igen får tryk, og kredsløbet starter forfra.